års jubilæum, og vi har 8 fede bands i dag, og vi har haft Sortsøndag, der har lavet live podcast, og de er også konfronteret, Jakob og Anders. Så de gør der smooth igennem hele aftenen, og det er jeg ret glad for, fordi så slipper jeg for at gøre det. Jamen, jeg er her, fordi at Brian han skrev til mig, hvornår står du opknægt? Jeg ved godt, du har været på druk hele aften i går med 750 sundhedsfaglige, ikke sundhedsfarlige, sygeplejersker. Jeg har været 5 gange før og høre noget lokalt heavy. Man skal jo støtte den lokale metalscene. Jamen, vi er Sløvsind, og vi har spillet i dag til Slacktown Slays 5 års jubilæum. Og vi fik lov til at åbne ballet. Sindssygt fed oplevelse. Mm-hmm. Det var virkelig fedt, at Bianca vil give os den mulighed, at vi får lov til at komme og spille og få lov til at præsentere vores musik, som egentlig lidt i forhold til alt det andet er lidt out of place. Så det er fedt, at vi kan være med til at få noget mere end nogle andre genrer ind på festivalen og give det dødsmetals elskende folk noget go-hos og nogle fede breakdowns. Så tak til Bianca, og tak til Slagelse Musikhus for at give os chancen, og tak til Slacktown Slays. Tusind tak. Jeg er LJ fra Frelser, og vi lige spillet. Tillykke med de 5 år. Det var dejligt endelig at spille. Vi kommer jo trods alt herfra, de fleste af os. Og i dag, der tog vi også Serpent Slayer med, som startede derude i Trio. Det er et stenkast derfra. Det var på tide. Tak, Bianca, og tak alle jer andre. Det var fedt. Goddag alle sammen. Vi er Emil og Anders fra Everest. Spillede i dag til Slacktown Slays. 5 års jubilæum. Det var pisse fedt. Vi var lidt tidligt på programmet. Vi nåede at se noget før. Vi har set lidt efter her efterfølgende. Indtil videre har det hele bare været... Ja, det har fungeret. Der har været god lyd. Der har været god stemning. Det hele har bare været fedt. Og så fik vi lov til at præsentere nogle nye numre for vores kommende album, der bliver udgivet her i juni. Og det har også været fedt at høre, hvordan publikum tog imod det. Så alt i alt en skide god dag. Jamen, jeg hedder Jan, og jeg spiller i Maceration. Vi spillede tidligere i dag. Det var super fedt. Dejligt publikum, dejlig festival, glade mennesker. Og forhåbentlig snart øl i glasset igen, så det er godt at være her.
Vi er Sort Søndag, og vi har været så heldige at få lov til at deltage i 5-årsjubilæet for Slacktown Slays. Har været konferencier hele dagen, og det er mega fucking fedt. Altså, man bliver behandlet rigtig, rigtig godt, og sindssygt godt program i år, synes jeg. Helt ned fra den lille danske undergrund til nogle store navne. Ja, det vil jeg sige. Det er virkelig godt skruet sammen, og som du siger, Anders, hyggelige festivaler. Der er jo lidt til både dødsmetalleren i mig og til hardcore-fanen i mig, så det er godt. Yeah, man! Og så vi run away fra København. Velkommen til Købstaden. Tillykke med de 5 år. Det er pisse fedt. Glæder til at komme og spille noget hejt. Det er bare at prøve at høre nogle fucking cirkelspark. Tillykke med de 5 år, så bare give den gas, ikke også? Så skal han Max Røv. Kul, shaker! Kul, shaker! Bjørn Jensen fra Temple of Scorn her. Vi vil bare sige tak til Bianca, fordi vi måtte komme og spille til Slacktown Slays. Vi har været der før med andre bands. Det er altid fantastisk. Fuldstændig. Tillykke med de 5 år. Vi glæder os til at give en gas med Temple of Scorn lige om lidt. Og forhåbentlig komme igen til 10 og 15 og 20 års jubilæet også. København. No, that's a capital. This is Slayer. People told us like the pronunciation is like Slayer, like Slagers. You know, we pronounce it in the Netherlands like Slagers. We got Slayers. So that's. They told us we should say Slayers. So you're almost good. We just come off stage, dead tired, as we are not young kids anymore. So excuse us. You know, some of the things that we say and do. Yeah, that we say, or you know, that we can't find the bloody words. But it was absolutely fantastic. We thank all the people that come here, and next year, make sure you make it into a huge open air with 10,000 of crazy metalheads. And full beat next time. Make a fucking death metal album, you wankers. Cheers. We had fun. Cheers. Thank you, Denmark. And in addition to all this, thank you all the people to, you know, organize this wonderful indoor festival. Beautiful. Det hedder Panzerchrist. Vi spiller her lidt senere på aftenen. Til Slacktown Slays. Ja, til Slacktown Slays. Som vi snakker 5 års jubilæum. Og jeg ved ikke, om det er derfor, eller om det er bare kulden, der gør, at jeg har stive brystvorter. Det har jeg altid. Ja, det har jeg altid. Jamen, vi glæder os. Det bliver skide sjovt. Ja, det bliver fint. Tror vi. Tror vi nok. Der er jo langt til klokken, hvornår vi nu skal spille.
Nej, vi er ude. Det var det. Det var ordene.